Okay, der. Her er så lige min mindmap, eller mit pitch. Et input til undervisning i morgen omkring min promovering af mig selv på de sociale medier. Og det kan jo godt være nødvendigt at gøre det. Jeg sidder herude i min have sammen med min gamle trillebør, og det er mit mindmap hjul. Og det kan køre rundt, og det er vigtigt. På det her hjul har jeg transporteret rigtig mange byggematerialer, børn, jord, alt muligt. Og så sammen med min farfars gamle ur her, har jeg har tiden med, måler tiden for mig, og jeg har min fortid med. Fortid og fremtid i en og samme ting her. Det er min farfars gamle skibsur, som han brugte, når han rejste, og i det er min farfar og min far og mig. Og min søn også måske, jeg ved det ikke. Jeg har mit kompas. Her er mit kompas. Et rigtig godt gammelt kompas, som har bragt mig rundt rigtig mange forskellige steder i verden. Og jeg har fundet vej tværs over bjerge og alt muligt. Vandret og i kajak og på cykel og hvad som helst. Og det er nogle værktøjer, jeg vil have med i min pitch af mig selv, i min promovering af mig selv. Så dybest set, så tror jeg egentlig ikke, at alle de der sociale medier gør noget som helst til eller fra. Hvis ikke du har en ordentlig strategi for, hvad du vil med din virksomhed, og at dit produkt ikke mere eller mindre sælger sig selv, så drop alt det der med sociale medier. Du skal have, din virksomhed, dit produkt skal kunne sælge sig selv. Og hvis ikke det gør det, så er det lige meget. Du har brug for en hjemmeside og et visitkort. Og så skal jungletrummerne gøre resten. Og hvis det kører godt, så kan du måske få nogle andre til at lave noget på de sociale medier for dig og anbefale dig. Og ellers er det lige meget. Tak til Nikolaj. Jeg synes, det er nogle fede timer, vi har. Yo! Bitch!